you doing, sucker? Hej og velkommen til Superhelte. Det er fredag i dag, og jeg har glædet mig rigtig meget til dagens video, fordi den skal handle om Playmobil. Og derfor har jeg taget min ven Play Morten med, og han er min ligesom co-host i dag. Han siger ingenting, og det kan jeg godt lide, fordi så er det jo mig, der får lov til at tale hele tiden til lige præcis dig og dig. Jeg har leget meget med Playmobil som barn og gør det stadigvæk, fordi jeg simpelthen ikke kan holde op, fordi de er så flotte. Jeg har taget en lille figur med her fra min barndom, som er i 70'erne. Der tænker I, wow, er han så gammel? Og ja, det er jeg. Jeg er snart et halvt hundrede år gammel, og det er jo sindssygt gammelt. Og det er den her Playmobil-figur også. Man kan ikke se det på ham. Han ser ung ud, og han ligner jo faktisk sin... Han ligner Play Morten. Helt vildt meget, fordi de har ikke ændret sig så meget med nok om det. Jeg synes, vi skal gå videre og tale om det, vi skal tale om i dag, nemlig alle de nye, fede Playmobil-biler. Inden vi går i gang, så kan jeg lige fortælle, at grunden til, at jeg fik lyst til at lave den her video, det er, fordi der lige er kommet to helt nye biler, som jeg synes er rigtig fede. Og dem laver jeg en unboxing af i slutningen af videoen. Altså, jeg pakker dem op og kigger på dem. Og de andre, dem kigger vi sådan lidt løst på. Vi kan starte med de her to, som jeg faktisk også synes er rigtig fine. Det er Playmobil, der har lavet et folkevognsrugbrød og en boble, som også er en folkevogn. De her, det er nogle specials edition af folkevognsrugbrødet, som vi har her. Grunden til, at man kalder det et rugbrød, det er fordi, at det er jo en varevogn, ligesom alle mulige andre varevogne. Men som I kan se, så ligner formen på folkevognsrugbrødet lidt et rugbrød. Sjovt, ikke? Og så har vi boblen. Som er en folkevogn, som faktisk er designet af Porsche, ham der designede Porsche. Så det er jo, hvis man ikke havde råd til at købe en Porsche, så kunne man købe en folkevogn. Og hvis man ser på en Porsche, det er faktisk nogle nyere Porsche, der holder herovre. Man kan ikke se det på dem. Men alligevel måske lidt, hvis man har lidt fantasi, så kan man godt se, at den Porsche, der holder bagved her, ligner lidt folkevognen. Og det sjove ved den her, det er, at den er nummereret, så hvis den folkevogn, du køber, hvis du køber sådan en her, den har et individuelt nummer. Det er der nogen, der synes er meget sjovt, fordi så er deres jo helt specielt. Og den koster altså 520 kroner, og folkevognsrugbrødet koster 600 kroner. Så de er også lidt dyre, men de er altså også rigtig fede og individuelt nummererede. Og så synes jeg, vi skal gå videre til Porsche, som Playmobil også har lavet et samarbejde med. Og lige præcis den her, den er faktisk lidt sjov, fordi der er en fjernbetjening til, så du kan fjernbetjene den. Det er simpelthen en fjernbetjent Playmobil, hvor du kan sætte folk ind i, og så kan du køre dem rundt på dit stuegulv eller op på bordet, så skal du bare passe på, at du ikke kører ned igen. De har også lavet en anden en, den her. Og den er altså også rigtig fed, synes jeg. Den her koster 450 kroner, og den her koster 629-630, og det er fordi, der er en fjernbetjening med til den her. Super lækker, synes jeg. Og nu skal vi til noget rigtig spændende, fordi at de her biler, jeg har vist her, dem kunne alle mulige jo have. Altså, jeg kunne have en Porsche, eller jeg kunne have en folkevogn, eller altså Play Morten, han kunne have den der. Hvis han har penge til det, så kunne han købe den der. Men det næste, vi skal tale om, det er faktisk biler, som på en måde ikke findes i virkeligheden. Og det lyder lidt mærkeligt, men det er jo fordi, at det er fiktionelle biler. Det lyder også mega mærkeligt. Hvad mener Jonas, når han siger det? Jeg mener, at det er biler, der er opfundet specielt til en speciel film. Det er crazy. Men det er jo, hvad det er. Altså, det er biler, som man tænker, James Bond skal have en fed bil. Det vender vi lige tilbage til. Bare for at forklare, hvad jeg egentlig mener. Ja, så var den her. DeLorean'en. Den kan man købe i virkeligheden, men den er jo blevet lavet om til Back to the Future, så den er helt speciel, fordi den har jo en tidsmaskine, så den kan rejse i tid. Det kan man jo ikke i en almindelig DeLorean. Det kan man kun i den DeLorean, der er lavet til Back to the Future. Det er en tidsmaskine, du kan rejse tilbage til 1985 i, eller 1955. Det kommer an på, hvor du vil hen. Men vi har jo allerede talt rigtig meget om Back to the Future, og det skal vi ikke mere. Vi skal tale om nogle andre ting. Jeg vil lige have en anden en. Jeg klemmer den her ind. Det er nemlig en Scooby-Doo varevogn, og hvis man kan lide Scooby-Doo, så kan man altså købe den her bil, hvor figurerne er med, og også hunden Scooby-Doo. Nu går vi videre. Nu skal vi nemlig til noget rigtig spændende. Som jeg sagde før, så rosinen i pølseenden i dag er altså en unboxing, fordi jeg vil faktisk ikke kun pakke én, men to biler op.
Altså to biler skal unboxes nu og her. Og I kan godt glæde jer. Jeg synes, den jeg tager frem nu, den synes jeg er rigtig fed, men det er ikke den, jeg synes er fedest. Den venter jeg med til sidst. Så nu kommer den altså, den første, som vi skal pakke op sammen i dag. Og det er den her. Wow! Maybe you can hire the A-team. Mange af jer børn, der ser med nu og ser med hver fredag, vil tænke, A-team, hvad er det? Og så spørger far, hvad er A-team? Og så siger far, det var en serie, der var der, dengang jeg var barn. Faktisk var den der også måske før jeg var født, fordi det er en ret gammel serie. Ej, mange var børn, mange fædre var nærmest ikke født. Men derfor er det jo også fedt, at Playmobil de vælger at lave den her. Jeg synes, det er enormt sejt. Og det er faktisk det, der er med til at gøre, at jeg synes, det er vigtigt at lave det her, den her video i dag, fordi jeg synes, det er sejt, at Playmobil gør det. Jeg ved godt, Lego gør det også, men der er altså noget over. Jeg elsker Lego, men jeg elsker også Playmobil, fordi de fartøjer, de får lavet, de ligner bare mere en rigtig bil end... der er mange, der kommer i kommentarfeltet, der bliver sure nu. Lad os lade være med at sammenligne Lego og Playmobil. Lad os lige slå det fast. Det er to forskellige ting, men Playmo kan noget, som Lego ikke kan. Og Lego kan også noget, som Playmo ikke kan. Måske mere. Det er ikke det, vi skal tale om. Nu åbner vi den. Jeg har bare lige løsgjort den, så vi kan åbne her og se, hvad der er inde i. Nej. Tingene vælter ud. Altså, det er jo helt vildt. Det er altså fedt pakket ind. Og jeg kan godt sige, at jeg kan mærke, at jeg synes, det er sejt. Nu gør vi lige sådan her. Det her, det er altså A-team-gruppen. Og for eksempel er der mange, der kender Mr. T. Han var en meget kendt sort, stærk fyr. Og han har faktisk, kan jeg se på den her figur, at han har fået muskler. Det har jeg aldrig set før, men de har faktisk lavet en Playmobil-figur, som har stærke overarme. Der kommer jeg til at tænke på, tænk, hvis man kunne få Arnold Schwarzenegger som Playmobil-figur. Det ville være sejt. Eller Indiana Jones. Eller James Bond. Nå, vi går hurtigt videre. Man kan altså åbne den her op, og så kan figurerne sidde, når de er på mission, så er de altid ude at køre i den her varevogn, og har alle deres ting nede i. Og der skal også nogle hjul på. Jeg finder lige hjulene lynhurtigt. Som sædvanligt, så er der jo ikke så meget samlearbejde, når det er Playmobil. Det er sådan rimelig nemt at have med at gøre. Så er der hjul på. Så synes jeg lige, vi skal tage og sætte figurerne ind i, så man kan se, hvordan den ser ud. Altså, nu er den jo ikke helt samlet færdig. Som I kan se, så skal der noget lys op på taget, og det kan jeg lige vise her. Der er lige nogle ting, der skal på, men nogenlunde sådan her ser den ud, og jeg synes altså faktisk, at det er en rigtig, rigtig fed, et rigtig fedt sæt. Hvis jeg nu skulle til 50 års fødselsdag, for eksempel, der ville det her ikke være en dårlig gave til min ven, der fyldte 50 år. Fordi at, det er jo noget fra hans barndom. Og det kan du måske tænke på, mens du leger med den, at det faktisk er noget legetøj, som din far eller mor ville synes var rigtig fedt at lege med. Og bare ønskede, at de havde haft som børn. Men det kunne de ikke, fordi Playmobil havde ikke lavet det dengang. Måske fordi vi ikke kunne, men det kan man nu. Og jeg synes altså, at den her den er rigtig fed. Jeg har én ting tilbage, og det synes jeg faktisk er dagens aller fedeste ting. James Bonds yndlingsbil, den han kører mest i, det er en Aston Martin, der hedder DB5. DB5 på dansk. Og den har Playmobil lavet en version af. Og det er den her. Ingen af os på Superhelten har set den her bil endnu. Den er slet ikke blevet pakket op. Jeg har heller ikke set den. Jeg ved ikke, hvordan plastikken ser ud. Men altså udenpå, der ligner det bare et stykke legetøj, som alle gerne vil have. Alle, der har skruet rigtigt sammen, de vil simpelthen eller skruet forkert sammen, ligesom mig, de vil gerne have det her legetøj. Nu ved jeg ikke, om I lagde mærke til det, men tidligere i videoen, der siger jeg faktisk, tænk, hvis man kunne få James Bond som Playmobil-figur. Det kan man. Det er James Bond, der er med i den her kasse, han ligger inde i, og man kan sætte ham i bilen, og så kan man lege James Bond hele dagen, hvis man vil. Og det vil jeg gerne. Det vi skal nu, det er at åbne den op. Og jeg kan lige fortælle, at den her Aston Martin, det er jo en gammel en. Den her, det her sæt, det er Goldfinger-sættet. Det var dengang, det var en mand, der hed Sean Connery, som spillede James Bond. Så det her, det er Sean Connery som James Bond-figur. Men der kan man bare sige, at en
bilfigur ligner ikke super meget. Han ligner ikke Sean Connery. Han kunne lige så godt være Daniel Craig. Så det må man selv bestemme. Han kunne faktisk være alle dem, der har spillet James Bond. Men ikke Pierce Brosnan. Ham ligner han ikke. Ham kunne han ikke være. Og så har vi jo Goldfinger med, og Oddjob. Og altså Oddjob, han har en hat. Det er sindssygt farlig hat. Hvis han tager hatten af, så er det ikke farligt. Men hvis han tager hatten af og smider med hatten, så er det sindssygt farligt, fordi at hatten skær, ligesom, når den rammer. Det er meget uhyggeligt. Men sådan er det i James Bond. Der sker nogle ting, som man ikke... Og den her bil kan jo også mange... Nu pakker vi den op. Så åbner man den forsigtigt hernede. Så åbner vi. Wow! Nej. Se nu her. Ej, hvor er det fedt. Altså, jeg tør godt sige nu, at det her, det er sådan lidt mærkeligt at sige. Fordi, altså, jeg kan rigtig godt lide James Bond. Men jeg kan jo bedre lide Back to the Future. Men den her bil... Den er altså bare utrolig flot lavet, synes jeg. I filmen, der kan nummerpladen faktisk dreje, sådan så han kan skifte nummerplade, sådan så han lynhurtigt. Så når han kører den her bil, så skifter han bare nummerpladen, så kan folk ikke se, det er den samme bil. Det er sådan noget, det er lidt ligesom Sorrow, der har et bind for øjnene. Så kan ingen genkende ham. Det er meget vildt. Sådan er det i film. Vi gør ligesom vi plejer. Der er mange ting med. Vi sætter hjulene på, bare lige for at se, hvordan det spiller. Så skal der altså lygter på og nummerplade og alt muligt. Så tager man dækkene på. Der kunne jeg godt have brugt din hjælp, Play Morten. Jeg synes ikke rigtigt, du har faktisk ydet så meget undervejs. Det kan godt være, det er fedt, du ikke siger noget, men det ville da være fedt, hvis du lige gav en hånd med og hjælp mig. Især når jeg skal sætte dæk på og sådan noget. Men nej, det gider du ikke. Der gider du ikke hjælp. Der står du bare og kigger. Det synes jeg er lidt... undskyld. Nej, det var ikke med vildt. Det var en overreaktion, det er jeg ked af. Det klikker jo meget godt sammen. Så er det altså lavet sådan, at man sætter hjulet på her. Klikker det på. Og så er der sådan en lille... De her, de kan jo køre ud og flænse i filmen. Så kommer de ud, så hvis du kører op til en bil, der kører ved siden af, så går de her ud, så sidder der sådan nogle lille rotor på, der ligesom kører ind i dækkene. Og flækker den op, og så går det galt. Dem sætter vi ikke på nu. Nu sætter vi bare lige hjulene på. Sådan som man kan se. James Bond, en af de ting, der er i hans bil, det er, at der er et katapultsæde i DB5'eren, som kan springe ud. Så hvis der er en fyr, der har sat sig ind på bagsædet, en bad guy, som vi kalder det, for eksempel Oddjob, han har ikke sin hat på, den skal han lige have på, den er her. Fordi ellers kan vi jo ikke se, det er ham, når det er Playmobil. Det er jo hatten. Den er skarp, så den skal du passe på, men du ikke rører. Det er den ikke, det er bare noget leje. Men nu får han den der hat på. Så Oddjob, han har sat sig ind til James Bond og begynder at sige nogle ting, som James Bond han ikke bryder sig om. Han synes, han er sådan lidt, han banner meget og opfører sig dårligt. Så James Bond tænker, nej, vil du være Oddjob, jeg synes, du er irriterende. Så jeg gider ikke rigtig høre på det, du siger mere, fordi det er simpelthen topnederen. Alt, hvad du siger, er topnederen. Så trykker han på en lille rød knap, der er inde i bilen, og så sker det her. Au, siger Oddjob. Han faldt ned og slog sig. Au, og græder. Og det må man selvfølgelig ikke gøre, men nogle gange kan det være nødvendigt. Og faktisk er James Bond er en af dem i verden, der har licens til at dræbe. Det er der ikke så mange, der har, men det har James Bond, så han må godt. Nu døde Oddjob heldigvis ikke i den her situation. Han slog så meget og fik plaster på og er helt okay, kan vi fortælle. Jeg kan mærke, at det er fredag i dag, og jeg ved godt, hvad jeg skal lave. Jeg skal hjem og lege med den her Aston Martin hele weekenden. Der er også nogle kromdele, jeg lige skal have sat på. Det var faktisk alt for mig i dag. Dejligt, at I så med. Jeg kommer til at lave lidt flere Playmobil-ting, fordi jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Og jeg har leget sindssygt meget med det, selv som barn. Og synes simpelthen stadigvæk, at det kan et eller andet. Jeg kan også lige vise den her. Det er simpelthen en... hvis der er nogen, der efter dig, en gammel dag, der havde en sådan metalplade, der gik op.
når der var nogen efter ham, så kunne den komme op. Og som I kan se, så har de altså været, han været jagtet af nogle skurke, som har affyret håndvåben efter ham. Og der kan I se kuglerne, de er prallet af på metalpladen. Så når han kommer ind i byen og skal se pæn ud og skal til fest, så kører han den lige ned igen. Så ligner det en helt almindelig Aston Martin DB5. Jeg har ikke så meget mere at sige. Jeg synes, det har været dejligt at kigge med, og jeg skal lege lidt nu. Så altså, have en rigtig god weekend, og jeg glæder mig til, vi ses igen. Håber, I kigger med. Og husk at like de her videoer, og I må også meget gerne dele dem, hvis I synes, de er gode med jeres venner og bekendte. Ha' det rigtig godt, og super god weekend. Ha' det godt. Jeg elsker jer, Padawans. Vi ses. Hej. We'll be right back.